Nu skal vi slå telt op. Det bliver en udfordring. Nu har vi rejst inderteltet. Ui! Og her har vi så det færdige resultat. Med lidt slid og slæb blev vi endelig færdige. Hooray! Hvor er det fint! Så er vi på Høve Strand og har bare rigtig smukt. Jeg har været på camping nu i en time eller to, og de har lovet de næste 4 dage, at vejret vil, eller at temperaturen vil være omkring 17-20 grader Celsius, hvilket ikke er ret meget, men vi håber i hvert fald, at det ikke bliver en våd omgang. Ja, så har vi lige brugt en times tid cirka på at være rundt i en meget mudret skov. Og nu er vi så ude på en klint ned til Høve Strand. Det er ret skræmmende. Var det hårdt? Ja. Jeg har fanget en lille baby tusse. Ja, den er ikke sød. Nå, hej med dig. Den har tisset på mig. Så sætter vi den ned igen. vi kunne desværre ikke komme ned der, hvor vi var før. Der var simpelthen for stejlt. Så, men nu er vi endelig kommet ud af skoven igen, som nogenlunde, og er nede ved stranden. Nu er vi så trukket ind i teltet, fordi at det regner, som I måske kan høre. Men det er hyggeligt nok, her er lidt småt. Men det er ganske sjovt, og så drikker vi nogle øl. Det er hyggeligt. Hvad synes du så om vores Escape the Rain i teltet? Det går fantastisk. Vi sidder i tørvejr jo, da vi har øl, og vi har snacks, og vi har tobak. Så hvad skal man bruge mere? Altså, og tørvejr? Prøv at se, hvor småt her er. Ja, der er der rigelig plads. Næsten. Og nu er hr. Jakob ved at lave kaffe.
vand til kaffe, som han koger på en primus. Og til morgenmad, der vil jeg have spaghetti Napoli på dåse. Yes, så bliver campinglivet ikke bedre. It won't come up. Spaghetti Napoli. Jeg spiser. Er det godt? Ja. Åh. Oh. Filmer du? Ja. Yeah. Jeg børste. Køkkentelt. Og fællestelt. Og fælles toilet. Det er så vores fælles køkkentelt. Nu skal vi op til Efterhøj, hvilket er et udkigspunkt. Så er vi oppe på Efterhøj med den store kampesten. Det her, det skal man have kondi til. Og nu skal herr Jakob til at tænde vores engangsgrill. Yeah! Dagens højdepunkt. Ikke også, Jakobski? Jo. Hvad så, herr Jakobski? Virker det? Nej, det gør det faktisk ikke. Hvad gør vi så? Så nu henter herr Jakobski sin Sibo-lighter-væske. Yay! It worked! Det var det, jeg sagde. Bliver det godt? Ja, det bliver lækkert. Dansk bøf. Så er vi ved at pakke til at tage hjem, for vi er nemlig trætte. Og som I kan se, så er herr Jakob ved at rulle luftmadrassen sammen. Er det hårdt? Det går helt af sig selv. Så skal du lægge kamera, og så skal du hjælpe mig. Jeg vil. Har du været glad for at campere? Ja,
rigtig meget. Det har været rigtig sjovt. Og nu glæder jeg mig til, at vi kommer hjem. Og drikker nogle bajer. Jeg har fundet et fireben. Er den ikke bare sød? Så må vi hellere lade den stikke af. Fantastisk.